Smeltet saltelektrolyse er en elektrolyse-fremgangsmåde, hvor ingen vand i medium, men en varm smeltet salt tjener som elektrolyt. Det anvendes til fremstilling og udvinding af aluminium, alle alkalimetaller og jordalkalimetaller mest. De afhænger også af visse plasttyper, giver også den metode fluor og slor. Da den såkaldte basemetaller kalium, natrium, magnesium og aluminium er i den elektrokemiske serie under hydronium-ion, kan de ikke afsættes ved elektrolyse af vandige opløsninger. Desuden kan fluor ikke afsættes ved hjælp af elektrolyse i vandig opløsning, som hydroxidioner og oxygen er mindre elektronegative end dette til produktion. Blandt andet disse stoffer kan derfor anvende elektrolyse af en smelte af deres salte, hvad processen sit navn. Princippet er baseret på de elektrisk ladede ioner er frit bevægelige i smeltede salte, og disse kan oxideres eller reduceres ved elektrisk strøm. De negativt ladede slorioner migrerer i smelten til det positivt ladede grafitanode. De giver off elektroner og oxideres til sloratomer. De positivt ladede natriumioner vandrer til den negativt ladede jernkatode. De tager elektroner og reduceres til natriumatomer. Den engelske kemiker Humphrey Davy førte i 1807 først en smeltet saltelektrolyse igennem. Han var i stand til at få elementet kalium i kalium.